Ej, hvor jeg ligner lort. Det må folk lige finde sig af. Hej venner, og rigtig mange gange velkommen til den her video. I dag der sidder jeg hjemme med mig selv. Den video, vi skal til at se nu, det er ikke fra i dag. Den er faktisk noget tid siden, og det var noget, vi filmede lidt for sjov. Vi filmede det egentlig til en vlog, så det var noget, der skulle have været med i vloggen, men så ville vloggen blive alt for langt. Så nu har jeg lavet det til en video for sig, og den er meget sådan, ikke tage den helt seriøst, fordi den er meget hyggelig. Og det er mere bare sådan en video, man lige kan se, hvis man lige skal have 5, 6, 7 minutter til at gå af sit liv. Så ved I det. Men i hvert fald må I gerne smide et like på videoen, hvis I synes, den er hyggelig nok, fordi så ved jeg det. Og så må I gerne skrive jeres svar ned under sådan de spørgsmål, som er med. Skriv jeres svar ned under, hvad I synes, og hvem I synes fortjener de her priser. Hyg med videoen. Jeg håber, I synes, at den er fin nok og ikke så stenet. Det er seriøst bare en lille hyggevideo, som jeg tænker, hvorfor ikke lægge den ud nu, hvor jeg har den. Så juhu, held og lykke. Her kommer den. Emilie, taber du det hele på gulvet derude? Ja, det gør jeg rigtig meget. Du vælter ikke sådan. Nej, Margrethe. Okay, er I klar? Hvad, er du ved at lave YouTuber-tag helt fra bunden af? Ja. Dansk YouTuber, jeg altid ser lige meget, hvilken video det er. La Cody. Jeg tror også, det er jer to, faktisk. Fordi, men det er fordi, jeg, når man kender folk. Ja, det er mere så mest til dig. Men hvis du kunne finde ud af at uploade, så havde jeg nok også set dig. Ingen. Udover dig. Okay, så mig. Wow! Au. Dansk YouTuber, der fortjener mange flere subscribers. Barakadura. Undskyld. Barakadura. Natasha, ven. Hvor mange subscribers har du? 7.400. Jeg tror faktisk, jeg vil sige dig. Ja, så der ser vi bare. Nej, hvis jeg er real. Hvem er det? Hvem? Cecilie Lex Meyer. Ærlig snak. Jeg synes, hun fortjener mange flere subscribers. Nej, hvor er du sød. Hvad sagde du? Bakudi. Okay. Nå, Emilie Britannia. Dansk YouTuber, jeg tror, minder mest om mig selv. Jeg to igen. Naturligt. Alle er sin egen. Der ja, alle er sin egen, men vi minder meget. Dansk quote for Barakadudu. Emilie, fordi hun hygger. Vi har meget samme holdninger. Ja, sådan, vi hygger bare begge to. Og dig, fordi du er mig, bare en dreng. Nå, det er easy. Jamen, så jeg tror jeg til dig. Du siger mig. Ja. Dig. Også mig, okay. Jeg tror, det var så et leg. YouTuber tag, hvor man har to valgmuligheder. Hvem har den mest perfekte redigering? Astrid. Ja. Astrid. Astrid. Alle hele vejen igennem. Mm. Okay. Jeg deler den op lige, vent lige. Hvis det er sådan noget, hvor videoen er sådan, hej, det er redigering, der bliver altså fokuseret på også, eksempelvis i lookbook, ja. Så er det Astrid. Men sådan noget enkelt redigering, hvor det bare er en video som en vlog eller sådan noget der. Der kan jeg godt lide hendes for eksempel, den vi lige har set med Bailey. Mm. Ja, fordi jeg elsker det der. Natasha! Undskyld, jeg glemte det. Jeg synes, det er det klammeste i hele fucking... Jeg glemte mig, at du hedder det. Du kan aldrig nogensinde on my own. Dansk YouTuber med den bedste kvalitet. Jeg synes, Mika og Jasmin, de lavede en eller anden bryllupvideo, hvor der var fuck. Men tror du ikke, du har fået en videograf til det? Mener du kvalitet på den måde, at du at altså, de giver content til deres seere? Altså ikke i den bryllupsrejse. Er det, du mener? Astrid, synes jeg. Jeg synes også, at hans hendes kvalitet også. Jeg synes, Mika og Jasmin, det var bare fuck. Altså, ja, det var så fint. Hvad er det, du laver lige nu? Jeg skal være der til klubben. Dansk YouTuber, jeg snakker mest med. Hvad kører det? Ja. Hvem snakker jeg mest med? Jeg ved det faktisk Frederik. Jeg snakker med Frederik Lue og dig. Ja. Hvilken dansk YouTuber griner man mest over? Altså over? Sådan man ligger og griner, når man ser det. Natasha, vent. Hvem griner du over? Jamen ja, det er det, jeg er lidt svært for til at grine, når jeg ser noget. Selvom man synes, det er sjovt. Ja, kender selvom, det? Ja. Jeg griner tit, når du laver de der prank-videoer, så krummer jeg til jer helt ind i røven. Mm, kender. Fordi jeg kan slet til, at det er så sjovt, og så griner jeg også. Du skal være med. Nej, jeg kommer aldrig til at kunne finde ud af det. Jeg flækker ikke at grine over YouTube. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan flække over stand-up så hårdt. Dansk YouTuber, man gerne vil bytte liv med i en uge. Jeg gad faktisk godt prøve at bytte liv med Julia i en uge. Sofia? Ja, fordi jeg tror, hun er så produktiv. Jeg vil gerne bytte liv med Christina Dueholm i en uge. Oh, ja. Jeg vil gerne begrunde mit svar, okay? Ja. Jeg vil gerne blive med Emilie Britsing, jeg vil gerne prøve at være på Bali. Ja. Ja, faktisk. Hvilken dansk YouTuber med under 5.000 subs? Men skriv, hvis I har jeres yndlings-YouTuber under 5.000, fordi det kunne da være rart, hvis jeg fik noget nyt. Man vil gerne udforske. Ja, jeg er træt af at se på det samme. Yes! Og sur på jer! Dansk YouTuber, jeg helst vil ende på en øde ø med. Lou, men det har jeg sagt før. Christine Slot, fordi så tror jeg, vi kan bruge tiden godt med sådan. Du er leaving. Kudu. Helst ikke nogen. Vi skal svare. Okay, jeg vil vælge... Jeg siger bare Kadura. Hvem er sådan noget DIY craft shit, der kan finde ud af at leve ud på en mig. Troede du? Du er leaving. Hun kan være min mor, og jeg kan gøre det praktiske. Jeg ved det, jeg vil hellere dø faktisk. Ja, okay. Slap dig af. Sådan her laver Nat et woo.
Hvad kaldte du det? Et woo. Et woo. Ja, ja. Same. Woo. Wow. Kan det hente det 3, 2, 1, nu. Ja, vi er alle sammen lavet. Vi er alle sammen, Mathias. Yes. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Du er helt stiv i kroppen. Ja, det er du også sådan her. Yes! Dansk YouTuber, der fortjener en masse ros. Morten Mønster. Morten Mus. Ja, Musefar. Han er mus, Morten. Ej, jeg synes, Lu. 100% Lu. Også Lu. Og snot i gardinerne. Jeg siger Morten. Jeg siger Lu. Jeg synes, Astrid. Og det var det. Tak for i dagens anledning. Godnat for helvede. Hold kæft med det pis. Hvad gider I? Ej, stop med kiddelig kibbet til nu. Nej, tænk så 3, 2, 1 nu. De har lige set det. Jeg håber, I hygger jer rigtig meget derude. Mere end jeg hygger med de her to, fordi jeg vil faktisk hjem. Jeg føler, vi er i et eller andet rum lige nu, hvor vi ikke må gå ud fra. Sådan, vi må ikke noget. Sådan, I har fået stuerest-agtigt, så skal man bare få tid til at gå ind i et rum. Ej, fastelavn, hun er en kasse. Det var det for den her video. Jeg håber som sagt tidligere, at I synes, den var hygge nok. Ja, yeah, I har i hvert fald brugt noget af jeres liv på at se den, så jeg håber, at I ikke kedede jer alt for meget. I må egentlig bare have det skide skønt, til vi ses i min næste video. Hej hej!